Så er jeg på gåtur i dag, på en af mine aleneture. Jeg går jo tit ture selv og snakker af og til med andre, der siger, hvordan tør du det, eller hvordan får du gjort det. At være her helt selv, det er noget helt specielt. Så derfor så laver jeg indimellem ture, hvor jeg bringer dig og jer ud i naturen, og alligevel bringer jeg ud i hver jeres lille space på turen, så I får oplevet den her stilhed og den her sanselige oplevelse af at være selv. Jeg laver også walk and talk og supervision i naturen med skov i baggrunden og med havet i udsyn. Jeg hedder Liselotte og har firmaet People First. Jeg glæder mig til at høre fra dig, hvis du kunne tænke dig at komme med mig herude i naturen.